Det holder ikke så godt på. Altså, kan vi lige få en hilsen om, hvad der foregår med en stor kanon? Jeg skal tisse. Det er simpelthen bare blevet tissepause. Men ellers så kører alt, som det skal jo. Og Alex, han er som vi kender ham jo. I sin stol. Har det dog på tv. Mangler bare navnskilt på ryggen, jo. Så er det min. Den var det. Jeg skal lige prøve at tage et panoramabillede af dem. Prøv lige at få den der hvide røv ud. Nej, tag da en røv for helvede. Det er ligegyldigt. Ja, jeg skal da. Arm lige et tegn her. Nej. Og så herover. Vi kan da godt sammen stumperen til bagløbet. Lige lægge ind bag. Ja. Og så, mens jeg er ved at falde mig i ledningerne her og så videre, det er jo ikke sådan noget, når man er vant til at arbejde med trådløse mikrofoner, så har vi fået Michael Nielsen og Ivar Bertel med ind her under vores målrampe. Og I er også nogle af dem, der har gjort comeback til DM Rally. Hvordan har løbet forløbet for jeres vedkommende, Michael? Det har været hårdt, men ham igennem, det var det vigtigste. Nu siger du, at det har været hårdt. Er det fordi I er rustne, eller hvordan? Begge dele, tror jeg. Det var fysisk og for bilen også. Men hvad har egentlig været årsagen til, at vi ikke har set jer særlig længe her i DM-sammenhæng? Han har røget motorer på bilen sidste år, så det er godt lidt bag. Og selve prøverne, hvordan lå de godt til jer? Det er noget af det bedste, vi overhovedet har kørt. Det er super. Så selv ikke Fynsland kan klare det? Så bor jeg på Sydfyn, så der er også gode veje. Ja, det må du sige. Yes, ordene her fra Michael Nielsen, som